Før vi lige startede den her video, så vil jeg bare sige, at jeg holder meetup her den 4. maj, altså på lørdag i Varde, fra kl. 11 til 14 i butikken Mr. Bækgaards. Jeg laver det i samarbejde med dem, der vil være slåsejs, der vil være salg af mit merchandise, og min kæreste vil også være der. Jeg håber på at se en masse af jer mennesker. Jeg har lavet en begivenhed på Facebook, hvor I kan se mere information omkring det, men det foregår i Varde på Vestergade 12 i butikken Mr. Bækgaards. Så jeg linker også lige alt i beskrivelsen, adresse osv. Jeg håber på at se en masse af jer mennesker. What up boys and girls, Max her, velkommen til endnu en ny Fortnite Battle Royale video. Jeg håber, at I alle sammen har det rigtig godt, fordi i dag skal vi køre en ny challenge video, fordi det er hvor lang tid siden, vi har kørt en challenge video på min kanal i Fortnite. Fordi i dag skal vi køre den challenge, der hedder, hvor mange kills kan jeg få i in-game game mode med enten superheltene eller med skurkene, altså for Thanos hold. Så lad os se, hvordan det her ender, og hvor mange kills jeg kan få i det her challenge video her. Desværre kom vi på skurkehold. Jeg havde ellers håbet på at blive en af heltene, enten Iron Man eller Thor eller så videre, men det kan jo godt være, at vi ender med at gøre det næste game. Jeg tænker, vi tager et par games, og så ser vi, hvor mange kills jeg kan få. Det kunne være nice, hvis vi fik Thanos, fordi så kan vi få en masse kills, så nu skal vi bare få flækket heltene, så vi kan vinde. Okay, første kill der. Let's go. 3 kills at the moment. Det er nu, det er nu. Nu begynder fighten. Nu kommer det gang. Jeg kan mærke, nu kommer jeg til at slagte folk. Nu er det bare i fight. Væk med ham. Okay, let's go. Vi er Thanos nu. Let's go! Are ready to fight. Nu er det tid. Nu er det sgu tid til at komme i krig. Man kan ikke ramme derfra. Nej! Ja, yeah, Chuck! Ja, yeah, Chuck! Væk med ham! Nu er det sgu ikke for sjov mere. Vi kommer her. Now we are coming, and we are ready to fight! Okay, vi vinder lige om lidt, ser det ud til. Vi skal have fundet den sidste. Den sidste enemy, han gemmer sig et eller andet sted. Let's go, G to the G! Jeg tror, vi fik 15 kills. Ikke det store, vi fik Thanos til sidst. Der fik vi en masse kills der. Nå, lad os hoppe ind i næste game. Alright, nu er vi superhelten, og vi er klar til at smadre Thanos. Nu skal jeg synes vinde. Jeg har ikke vundet som superhelt endnu, så det skal nok blive godt. Jeg skal helt klart få fat i alle slags, og så skal vi bare vinde kampen mod Thanos. Men de er ret tæt på stenen, så det... Okay, vi fik Thor. Vi har Thor at the moment. Okay, vi har her. Så er vi klar til... Vi skal til at nakke nogle folk. Der synes det ikke har været særlig meget gang i den.
Og lad os se, hvad der er her i. Banners kommer også. Vi har Iron Man, yes! For første gang. Alright, Iron Man virker til at være ret. Okay, en ned. Okay, let. Åh, vi fik ham lige. Okay, let's go. Okay, det går ikke særlig godt med at få kills. Okay, en til. Let's go. Synes Thor er syg nok. Okay, de virker til at gå okay lige nu. Jeg ved ikke om vi vinder, måske, who knows. Åh, close, man. Vi har 15 kills. Jeg ved ikke, har de har fået alle stenene, ser det ud til. Så nu er det til de sidste at klare det. Og jeg synes virkelig, som superhelt, så oplever jeg... Jeg har aldrig prøvet nogensinde at spille endgame, hvor der er en superhelt, der vinder. Eller superhelt Avengers vinder. Okay, en ned at the moment. En ned igen. Rip Thor, man. Jeg ved ikke lige, hvor de gemmer sig lige nu. Okay, en nede der. 4 kills at the moment. Stille og roligt frem, jeg synes. Og en nede endnu en gang. Rip. Kill steal is real.
Og der er en sten dernede, og så er det jo bare at komme over mod den. Jeg går ud fra, der er en masse af dem derovre. Okay, ned med ham. Det er lige ved, at man bare skal lade dem dræbe ham. Fordi så kan man bare blive fandet, ikke? Så hvad gør man ikke? Væk med ham, mand. Væk med ham. Nej. Væk med ham. En nede der. Okay. 22 kills. Og den sidste, han er heroppe. Vi er oppe på 23 kills. Det virker ikke til, at vi kan få flere. Jeg tror, den sidste, han dør lige om lidt. Han prøver at komme væk. We win. Prøv at se. Af alle games, ikke, så er det altid Fannersold, der vinder. Det er alt for OP. Super heldende. Det burde jo være dem, der vinder. Men nej, nej. Vi vinder endnu en gang med 23 kills. Jeg håber, I nød videoen, fordi at jeg vil virkelig, virkelig gerne uploade en video hver eneste dag for jer. Så jeg håber virkelig, I nød den her video. Smid et like, smid en kommentar, hvis I vil se en ny video hver eneste dag kl. 6:00. Og husk at trykke på subscribe, og så ses vi i næste video. Peace out.